Jeg lader det. Hvad var det? Kom nu! Kom nu! Kom nu! Come on, Emil. Lad mig sige noget, så begynder man at vise det. Ej, Emil, den er efter. Og den er så tæt for sig. Kom nu! Emil, du må ikke stoppe. Hey, stop, Emil. Du skal ikke stoppe. Nu drikker du det så, ikke? Nej. Det kan vi jo se der. Kom on, ned med den, Emil. Så. Der er ingenting. Han fylder bare munden op. Ej, det er så klamt, det der. Prøv at se dum ud. Jeg tror, du skider i. Ach, der skal du tilbage der. Ja, Men det kan jeg lave. Sig who? Ah, stærkt. Ah, ja. Det der.